Ja, goddag. Jeg er fra Sporløs. Mit navn er Torben Christensen, og vi skal nu lave et specialprogram af Sporløs. Her ser vi to drenge. Der er den ene, som leger gemmeleg, og vi skal nu se, hvor galt det kan gå med gemmeleg. Den anden gemmer sig bag busken, men vi vil ikke sige noget. Og den første dreng skal vi lige have spurgt om han kan finde ham. Her spørger vi. Søren? Ja, det er dit navn, ikke? Jo. Vi skal spørge, om du skal have hjælp af Sporløs til at finde din ven Simon. Nej, jeg finder ham lige om lidt. Finder du ham lige om lidt? Han er over bag. Okay. Vi vil ikke sige noget, men vi ved jo godt, hvor han er. Haha. Hey, vi tager lige 5 minutters pause, og så skal vi se, om han vil have hjælp. Ja, og 5 minutter senere kan vi se. Hej igen. Nu skal vi have spurgt Søren efter 5 minutter, om han stadig tror, han selv kan finde ham. Kom her. Kan du ikke finde ham? Nej. Nå, vi må hellere have Sporløs til at hjælpe. Jeg er ekspert på det område, og vi skal nu følge hans spor. Se her, Søren. Dette blad viser tydeligt, at han er gået den vej. Men det er bare, at han har lagt sig for sjov for at snarere os. Derfor ved vi, at han er gået i vestlig retning den vej. Og vi vil nu følge sporene. Se alle de fliser, der er. Ja. Hvordan har du det lige nu uden ham? Ja, du ved jo, at det er din bedste ven, og du har ikke været sammen med ham i flere minutter nu. Hvordan har du det med det? 5 minutter har jeg ikke været sammen med ham. Det er ikke særlig sjovt. Nej, det kan jeg også godt forstå. Men vi vil nu prøve at gå ind bag buskene og se, om han er der. Søren, vil du gå først? Ja. Nej, vent lige. Jeg må hellere gå først. Det er ikke sikkert, at han vil møde dig. Vi skal lige have spurgt ham. Kom med. Hej Simon. Hej. Inden Søren finder dig, vil vi lige spørge, om du vil møde ham efter al den lange tid, eller om du helst vil leve resten af dit liv uden ham. Jeg vil gerne møde ham. Jeg tror gerne, han vil møde ham. Derfor kan vi godt føre dig ud nu. Kom Simon, så behøver du ikke gemme dig mere. Ja, og Søren, her er han, så han vil gerne møde dig. Og de mødes i tårer. Sikke en fest. Farvel. Sporløs, Torben Christensen. Hej.